Velkommen her til Det Hvide Hus i Aalborg. Det handler om at diskutere, hvilke øvelser skal vi tilbyde vores medlemmer, uanset i hvilken afdeling de er medlem. Skal vi komme i gang? Jamen, den nye serviceydelse, vi har tænkt lidt på, det er i forhold til velkomstpakken, som der er nye medlemmer for. Hvor vi kunne se en idé i, at der kom et brev mere med fra den faglige del. Altså hvor man går ind og gør den nye medlem opmærksom på, hvem er den faglige sekretær på området, og hvem er eventuelt TRSR ud på den virksomhed, hvor vedkommende har for arbejde. Jamen, den nye serviceydelse, vi har fundet, det er, at vi godt vil kunne servicere omkring arbejdsmiljøet i afdelingen. Så altså, der kommer medlemmer ned og efterspørger nogle regler i arbejdsmiljøloven eller bekendtgørelser. Den nye serviceydelse, vi har fundet på, det er, at det vil yde hjælp til medlemmer, som er syge og måske mister retten til syge dagpenge. Hvor vi kan gå ind og være bisider og ligesom være med til, at de måske kommer ud på arbejdsmarkedet igen, eller hvis det går den anden vej, at de får en pension. Den serviceydelse, vi har fundet på, det er, at vi vil gerne have noget mere om flexjob. Fordi vi synes, at vi mangler at tilgodese vores flexjob, og for mange kommuner går ind og siger, at vi kan ikke hjælpe dem, når de kommer i flexjob. Og vi har en helt modsat opfattelse, at vi netop kan hjælpe flexjobbere. Ja, vi har lavet en tilføjelse, et forslag til en tilføjelse til serviceydelseskataloget. Det drejer sig om opmåling. Det er jo ikke alene vedtægtsbestemt i vores lov og vedtægter, at vi skal kunne opmåle. Det er også bestemt i flere overenskomster, at medlemmerne har krav og rettighed på at få opmålt deres arbejde med henblik på akkordering. Så det har vi et forslag om, vi skal tilføje. Det kan vi ikke finde nogen steder. De tre, I skal præsentere på, de står der. Og I har i alt 5 minutter. Hvad er sagsbehandling? Sagsbehandling, det er at modtage et medlem, som føler sig krænket på en eller anden måde. Synes, at overenskomsten ikke... at lønnen lever ikke op til det, der står overenskomstmæssigt. Får ingen overtidsbetaling. Man er utilfreds med sin løn, for eksempel? Nej, ikke nødvendigvis utilfreds. Fordi man kan godt være utilfreds med sin løn, og så stadigvæk få den overenskomstmæssige løn. Ja. Men får for lidt i forhold til de niveauer, som overenskomsten dikterer, hvad man skal have. Hvorfor skal jeg sige, det er lige her, jeg skal være? Ikke? Hvad er det, I vil tilbyde mig? Hvis man ikke melder sig ind og bibeholder de ting, der nu er, for eksempel overenskomsten, og det der, og så på et eller andet tidspunkt, så står de måske selv med muligheden for at skal forhandle deres egen løn. Det kan jo være en, der er kaster i arbejde, men det kan også være en, der er ledig. Det kan være begge dele. Jamen det er vigtigt. Lønkontrol er vigtigt for 3F, da det skal sikre, at overenskomsten bliver overholdt. Jamen vores første setup, som vi arbejder med, er gode idéer, som 3F skal arbejde med. Det var ungdomsarbejde. Hvad tilbud der skal være til de unge medlemmer. Og der må man sige, at der var mig og Bo jo gode til at komme med i det ungdomsarbejde. Fordi vi lavede en undersøgelse af, hvor gamle folk de var, der var på den konference her. Og det var en gennemsnitsalder på 52 år. Så vi kunne også samle mere medlemmer, der var unge. For eksempel i den første gruppe, jeg har været med i, der var der jo egens bestemte forskel på, hvordan man så på, hvordan fagforeningsarbejde skulle gribes an. Og det er det helt klart. Altså, der er forskel på at gå ind på en arbejdsplads over i hovedstaden, frem for at gå ind på en arbejdsplads i Sønderjylland. Den eftermiddag, vi har haft her, det har været interessant at arbejde sammen med forskellige folk fra forskellige afdelinger og høre, at vi egentlig ikke er så forskellige, men at vi har forskellige tilgange til vores serviceniveau. Et af vores forslag, som vi har i det her katalog her, det var blandt andet, at forældre, hvis de har et barn, som er fritidsjobber, at forældrene igennem deres kontingent skal kunne betale for, at deres barn bliver medlem af 3F. Måske for 50 kroner ekstra. Jeg synes, vi skal hele tiden holde fokus på, at vi er, og det lyder igen sådan, at vi er en forening. Vi er ikke nogen forretning. Vi er ikke nogen, der skal ud og sælge noget. Vi skal derimod gøre det klart for vores medlemmer og ikke medlemmer, at det er et fællesskab, og hvilken betydning også de har, og ikke kun at det er dem og os, at vi er et fællesskab. Det er mere den idé, jeg synes, vi skal ud og sælge, hvis vi skal sælge noget. Hvordan ser 3F ud om 10 år? Ja, hvordan ser det ud? Det er et godt spørgsmål, men jeg tror nu stadigvæk, at vi består, at vi vil være en stor og stærk fagforening.
Jeg tror så på sigt, at mange andre fagforeninger måske vil hvad skal man sige, ryge med ind under, så vi bliver færre store forbund. Men altså, det ser godt ud, tror jeg. Jeg tror ikke, det bliver ved at være negativt. Jeg tror, det bliver en positiv fremtid, vi gør noget.